Hvorfor er du kommet sammen med dine kammerater herop til kirken? Det er fordi, jeg synes, det er meget synd for Finn, at han er blevet skudt. Og jeg synes ikke, at uskyldige mennesker skal blive skudt på nogen måder. Og ja, så er jeg kommet her for at støtte Finn. Hvorfor er det egentlig, du tænkte, at det var vigtigt at komme op til kirken? For at støtte friheden og at vise, at vi som Danmark står som en enhed og står sammen. Hvorfor har I egentlig valgt at komme? For at støtte op om det, der er sket, og for at støtte op om, at det er forkert, det der er sket. Jamen, jeg har valgt at komme herop til kirken for at vise vores støtte med det danske samfund og frihed. Og vise vores sammenhold med Finns familie. Det er vigtigt, at vi som et land står sammen når mod sådan nogle ting, der er sket. Så det er også vigtigt for os som unge at vise, at vi også ved sådan noget der. Hvorfor ligefrem gå herop? Jeg synes, det er værd, fordi hvis en person er død skyldig, så burde han få en masse opbakning. Og ja, så er det værd jo.